Hvad så, boys? Så er det Jesper Nybo her igen med. Hvem har vi med? Hvem har vi med? Monika, som det bliver kaldt på MHK. Yes, og i dag der er jeg faktisk ved at høste. Skal ikke da jeg komme et lille stykke ind? Jeg er lige startet med at høste. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Hvorfor trykker du H? Hvad laver jeg det? Du sidder og ansætter medarbejder. Ej, har jeg slukket det fra igen? Det ved jeg ikke, men du sidder og trykker H. Er mange gange. Ej, undskyld. Jeg håber ikke, der er nogen, der sprede det. Godt nok. Er det dig, der har sat den til at sprede? Nej. Mig i taskeren, så den ikke ligger... Nå nej, det ved jeg ikke. Det er nok, fordi det ikke er... Det er jo ikke korn, vi høster nu, faktisk. Det er jo de der... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Sojabønner, tror jeg, det var. Det kan jeg ikke huske. Og det er... Jo, det var sojabønner. Det er 100 på. Jo, det er, det kan jeg se ned i siden. Det her, ikke også? Det er første gang, vi skal have sojabønner og høste. Og det er klaret med glans. Gør vi ikke? Ja, jo. Helt sikkert. Og ja, vi er røgnet i minus. Der, efter vi havde vasket køretøjerne og sådan noget, der i går, ikke også? Så skete der noget. Vi fik lige det der vægtafgift, der vi skulle betale. Så vi er røgnet i minus. Men vi har selvfølgelig ikke været nede og afleveret det der, som vi lovede, vi skulle aflevere i denne episode her. Sådan der. Og så kører vi den her rundt. Men ellers så synes jeg, vi er godt i gang med at høste. Skal det altså ikke slukke det? Slukke hvad? Det der motorblink. Kan du ikke? Nej. Prøv lige at hoppe ud, jeg kommer lige hen. Måske skal jeg lige slukke køretøjet, den pøs ikke stå tændt. Sådan der. Der er blink på, så jeg må gerne lige holde der øjeblik. Hvad siger du, der galt motorblinke? Men jeg kan ikke finde at slukke det. Havreblinke? Det der oppe på taget. Det gør du på home. Nå ja, det vidste jeg faktisk. Hvorfor vil du slukke det? Det var... Altså bare når jeg skulle på marken og sådan noget. Nå, jeg kører mere tændt. Jeg håber altså ikke, at jeg har ansat nogen. Ej, der er du heller ikke. Helt ro på. Ro på. Må bider. Nu skal vi lige have tændt maskineriet her igen. Starter op. Og så tjører vi der ud af igen. Men først og fremmest skal vi i hvert fald høste den her mark her, ikke? Så vi tjener nogle penge. Vi skal også ind og have solgt dans. Selvfølgelig skal vi det. Men vi skal i hvert fald have høstet det her. Jeg ved ikke efter hvad der sker, hvis man røver meget minus. Det ved jeg faktisk ikke. Om man bliver tvunget til at tage et lån, eller... Om de kommer efter nogle ting, jeg ved ikke, før det sker. Aner ikke. Nu kører vi bare lige høsten her, ikke også? Og så tror jeg, vi skal op og levere. Vi har jo også den anden mark derovre, der også skal høstes. Så det er jo fantastisk. Der kom du pløjen. Ja. Bogstaveligt talt. Husk, du skal også sætte den anden i gang nu, der. Det har jeg ikke ladt, det må du gøre. Okay, der har jeg også tabt et stykke. Det er fint. Nej, det kan jeg ikke gøre. Jeg kører mig i taskeren. Den skal køre hele tiden. Okay, jeg skal nok prøve. Nej, men vi kan også godt sætte en medarbejder til at køre mig i taskeren, så tager jeg og kører den anden. Det er lidt lige meget. Vi skal have en medarbejder til at køre et eller andet alligevel. Så mig i taskeren, hvis du ikke vil køre den. Altså, for mig gør det ingen forskel. Jamen, hvis du gerne vil køre den, så skal du da have lov til at køre den. Nej, men så tager jeg mig i taskeren. Okay, jeg venter lige med at sætte den i gang også. Ja, til vi kommer et stykke ind. Ja. Så han bare kan køre derude uden problem. Jeg håber ikke, jeg rammer dig. Der var du i hvert fald. Det er kun derhen, jeg har glemt noget indtil videre. Men det her skæreblad her, det kunne godt have været lidt større. Det er ikke også. Ja, det er godt nok lille. Det kunne godt være, det var det, der var det første, vi skulle investere i. Tror du ikke det? Jo. Alligevel nu, når man tænker over alle de ture, mig til at køre, før den bliver fyldt op og alt det der. Okay, der tabte jeg nok noget igen. Garanteret. Det skulle ikke undre mig. Så er det sådan der. Taber vi lidt, så går det. Så længe vi ikke taber alt. Det vil jeg være trist. Jeg tabte jo også lidt. Ja. Men det er jo prøvende, at vi prøver at tage bladet fuld ud. Er det ikke derfor? Jo. Så bakker vi.
Forresten, der var ikke engang nogen, der skrev ned i kommentaren efter, hvad I synes om serien. Så jeg håber da, at I vil skrive ned i kommentaren efter, hvad I synes om sådan en Farming Simulator Let's Play-serie her, ikke også? Hvor vi ikke cutter alt for meget i, hvor vi simpelthen bare kører den fuldt ud. En fuldt ud Farming Simulator Let's Play. Jeg tror, det er det, det hedder, når det er fuldt ud. Og du kan bare have det der væk, når du kommer hen til. Du ved, det der korn, der ikke fik med. Eller ikke korn, sojabønderen. Det har dem, der ikke gjort. No, nej, dem, der ikke fik med. Det har jeg da gjort. Ah, okay, men der kommer flere så. Så. Du kan godt huske, hvordan du sætter ham, der var i gang, når der ikke også. Kan du ikke? Jo, ho. Ja, det er præcis. Jeg skal lige sørge for at få det mest ud af det her blad her som muligt. Sådan der. Og den passer meget godt der. Jeg kan heller ikke risikere at tabe så meget. Som jeg sagde før, lidt, det skader ikke, at vi taber lidt. Det er jo ikke som, vi taber en procentdel. Vi har tabt meget, meget lidt. Men ellers så synes jeg, det kører fint her i farmen, selvom vi røg i underskud. Ja, det synes jeg også. Det kan man jo altid sige, når man er i underskud. Det kører fint, vi har ingen penge, men det kører fint. Ej, jeg regner med, at vi får rettet op så hurtigt som muligt. Lige snart vi kører hen i det læste, så er vi plus igen. Altså skat, når jeg kører ned og så op igen, ikke også? Ja. Så sætter jeg den til. Jamen det er i orden. Og ikke det er fint? Jo, det må være. Det ser ud som om det her, det kører perfekt. Perfekt. Ej, så tabte jeg noget der. Det var fordi jeg skulle skifte kameravinkel. Det var ikke så godt. Så tager vi den også lidt fra den her vinkel. Så har vi haft begge vinkler indtil videre. Det var også første gang jeg høster. Er det? Jeg er i Farming 17. Nej, så okay. Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Nej, du høstede det lige før også. Du ved, det du optog. Det kan jeg ikke huske. Der høstede du til starten, gør du ikke det? Nå, inden vi optog, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det var inden vi optog. Det kan godt være. Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, det var helt i starten, hvor vi lige skulle ind i systemet, og så startede vi optagelsen lige bagefter. Ja, det kan godt. Det kan godt passe. Ja, det tror jeg. Det ser godt ud, når sådan mange tæsker lige pløjer igennem. Der er mange tæsker. Okay, den bliver endnu flere tæsker. Også bare tage vinklen heroppe fra. Hvad for noget skal vi så den her gang? Hvad vi skal så? Jeg tror bare, vi skal så det samme. Er det ikke det, der står højest på den lige nu? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil lige gå ind og se. Jeg tror, det er de der sojabønner. Jo, det er det. Og nok, så er det dem, man tager. Jamen, så skal jeg lige over og fylde op. Nej, ikke hvis du trykker H, så mener jeg, at det er lige meget. Bare der er noget på. Ah, okay. Hvis du siger det. Jeg tror, om ikke andet, så kan du ikke tænde ham, så står du og fylde op bagefter. Det går da frem af det her med at få høst den her mark her. Jeg tror det bliver godt lige snart vi får. Skal jeg bare trykke H, eller skal jeg tage den ned og så trykke H? Du skal bare trykke H. Det skulle være nok. Kører han ikke, eller hvad? Ja. Godt nok. Jeg rører bare til forlig nu. Det kan selvfølgelig også være, at vi mangler penge eller sådan noget. Nu er en, der ringer. Ja. Vi kører bare via, mens hun sidder og snakker lidt derovre. Hallo. Jeg skal lige have den her skærkling op. Så er vi rundt. Stiller.
Og optager. Parker. Mama. Ja, han er med i optagelsen. Ah, okay, nej, det er han ikke. Han er i hvert fald... Ja, hvad laver du? Med telefonoptagelsen. Han har 10 høringer til os. Det er fint. Nej. Han kommer først i morgen. Hvad det er? Kom du i dag, eller... ja. Hvor han ikke, det skal du? Hvad for noget? Hvor han ikke godt komme over? Jo, kommer han nu da? Kommer du nu da? Ja, han gør. Og du behøver ikke lave kaffe, skal du? Okay, det er i orden. Jamen, det er i orden, Martin. Ej, så bakker jeg ind i et trillere. Jamen, det er i orden. Seriøst. Ja, det gør vi. Hej. Vi kører via. Ja, der sætter lige den her til auto. Jamen det er jo den. Bare tryk ud. Hvad siger du pisse til? Hva? Nå. Okay, fair nok. Men vi kører bare via her på landet, og så regner jeg med, at vi får høste hele marken, og det er faktisk ikke. Den er snart færdig. Den er i hvert fald halvvejs. Ja, vil du ikke slukke den? Ja. Eller synes du stadig, der er lidt kølig? Ja, hold da. Jeg tror ikke, at den er sort derinde. Ja. Sådan, ja. Så er den slukket. Men der er stille og roligt fremskridt herude på landet. Hvor er en traktor henne? Den er det der. Har fundet den. Er du så over for den igen? Ja, den der mega dårlig. Ja, han har glemt det. Det går nok, skat. Han glemte den en smule. Det er i orden. Vi tilgiver ham. Den her ene gang. Ja, det er også en ny polakker, så det er fint, det er fint. Så kører vi via. Okay. Lige andre har jeg drik. Jeg ved ikke, hvor den skulle være henne, skat. Det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Men hvad, boys, jeg tror, vi vender tilbage lige snart, vi får høstet den her mark her. Og den anden mark, der er så vi klar til at fragte ned og få solgt nogle ting. Så jeg tror bare, vi ses. Jo, så er det Jesper her igen, så vi er kommet tilbage. Og vi er klar til at køre hen med Les, altså... Ikke som I kan se, jeg er lige ved at sove. Men hvis du kan hen med et Les MHK. Ja. Det går fint, Ronald, så kan jeg køre hen med et Les. Bagefter. Ja. Hvis jeg er jo et eller andet, der piper. Hvad skal jeg lifte der? Det ved jeg ikke. Hvad er det nu, man skal trykke på? Er det I, eller hvad? Det forstår jeg ikke lige. Hvorfor piper? I? Nej. Er det R? Ja. Nå, det er derfor. Når den biber, når den ligger nede, okay, det giver mening. Det prøver vi lige at få installeret nogle modders. Har du fået den koblet på? Jeg har den på. Jamen det er jo den. Vi har bare fået installeret diverse mod, altså... Hvad hedder vi? Vi har fået installeret en lastbilvogn. Ja, det er bare fordi, jeg synes, den så lækker ud, en lastbilvogn der. Og så har vi fået installeret noget, der gør spillet lidt mere realistisk. Sådan en, der gør, at vi skal ud og koble på hver gang. Og så, så ligger den også ned, når vi kører ud i korn nu. Det er også en mod, vi har fået installeret. Så vi har fået installeret 3 mods i alt, og det er faktisk lige præcis dem, vi skal bruge. Ikke også, skat? Ja. Det er de vigtigste. Nemlig. Hvis vi kommer til at køre over et eller andet, så duer bare. Så smadrer vi kornet og det hele. Det er fantastisk, sådan noget. Er du på vej derhen? Du siger lige inden, du tipper af, ikke også? Jo, jo. Jeg ved ikke, hvor du er på vej hen, og hvad tager du af det? Det der, hvad hedder... Soja? Ja. Måtte jeg ikke det? Jo, jo. Så tager jeg det andet. Jeg kan ikke huske det andet, det er bare korn. Det tror jeg. Men så tager jeg i hvert fald kornen. Ja. Når det er. Jeg hopper lige ind i travderen her igen, så vi lige kan få den ordentlig. Og så tjører vi bare og får fyret op, mand. Men vi er sådan set færdige med at så os nu. Vi har sået den anden mark. Og vi har også høstet, selvfølgelig. Vi har også høstet den her, sået næsten færdig det her. Men den er harvet fuldt ud.
mangler bare lige at få sået det sidste her. Og så når jeg har sået det, så tror jeg det passer med Monika, hun cirka er kommet tilbage. Og når hun engang kommer tilbage, så skal jeg afsted med et læs, så vi tager et læs hver. Så tager jeg selvfølgelig bare den traktor der, du kører i, ikke også? Jo. Oh. Fordi den er noget større, og jeg tror ikke den har bøvlet med at trække, hvis der kommer bakker eller sådan et eller andet mærkeligt. Så er nogle små lækre ting der. Okay, jeg kan slet ikke finde ud af det her. Hvad kan du ikke finde ud af? Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Bare tryk 9, så får du kortet større. Det kan være, det hjælper dig. 9? Ja. Hov, nu kan man til at trykke E. Du kan også bare trykke pause, så får den til at blinke, den der, du skal hen til. Jamen, den blinker jo. Nå. Bare fordi det er lidt forvirrende, synes jeg. Vi kører bare derude og får sået en masse. En masse. Hvad var det, vi sået den her gang? Det er det samme igen. Ej, vi skulle ikke have sået det samme igen. Det er lidt trist. Sådan der. Var du styrer bedre? Næst. Sådan cirka halvt og helt. Ja, nemlig. Okay, vi slår det også. Så ser det lovende ud. Hvad er det, 99,9 færdig nu? Eller, det ved jeg faktisk ikke. Det kunne man vel godt sige, marken var 99,9. Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det må guderen vide. Okay, den har lidt problem med at trække op af bakken. Ja, så tænk, hvis jeg skulle tage den lille her. Ja. Så kører vi ud af vejen. Ulandende vejen. Nej, det gør vi ikke. Jeg kører på marken. Er du en til den anden af en? Nej, det finder jeg ud af lige om lidt. Hvor langt du kom? Ja, jeg er heroppe. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor jeg skal hælde det af henne. Og vi skal hen, hvor I så har vasket den her. Altså ligesom det virker den her med at køre ind på andres, eller køre ind på sin mark, og så dør det ud. Det skal vi lige prøve. Altså det bliver så bare en andens mark, fordi vi kan ikke gøre vores egen. Det er alligevel ikke vores mark der, så hvis vi kører hen over den der, hvad sker der så? Ikke en disse. Hvis ikke husker, om den virker, så er det på grund af, at det er en andens mark. Så er jeg heller nu. Jamen det er jo den. Der kører cashen. Ja, okay. Altså det vigtige er, at vi røg i plus. Vi fik 7.642 kroner. Okay. Når du kommer tilbage, også, så kører jeg med et læs. Emilie, undskyld, jeg kørte lidt urealistisk her ude af markeren. Jeg skulle lige teste den mod, der om den virker. Men det gjorde den faktisk ikke. Lad os køre lidt optimalt igen. Vi skal lige ind og have wasket den her. Nu skal jeg lige finde ud af, at den kommer hjem. Hvis parkeren lige her. Måske skal vi lige huske at slukke den lidt, spild af brændstof. Den bare står og rummer. Så. Du skal blive pæn og ren igen. Nej, det virker ikke. Hvad virker ikke? Den mod. Nej, det kan være, det skal være ens egen marker. Det ved jeg ikke. Det kan være, hvis vi har en mark, så kan det være, det går ud over vores marker. Nå. Det kunne være awesome, den virker på grund. Det er lidt mere realistisk, frem for at der ikke sker noget med os tingene. Vil du lægge den her på plads igen? Så kører vi den her på plads. Eller er du lige rundt hjørnet eller sådan noget? Ja. Okay. Ja, så lad den her holde her, så kan du køre den på plads. Altså, jeg skal lige finde... Så er du også lidt lav, mens jeg lige smutter ned med et læs. Jeg synes, jeg tror, jeg kører den forkerte vej. Jeg lige kører hen og fylder den her.
Jeg kørte den forkerte vej. Kørte du den gale vej? Ja. Det er træls, sådan noget. Ja. Hvis jeg lige kører herhen. Hvad så? Mig? Nej. Okay, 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 jeg sad fast i det der. Hvordan kunne jeg det? Sygt nok alligevel. Okay, vi skal have fyldt op i den der. Det gør man jo herindfra, det er rigtigt. Det har vi ikke få gjort mere realistisk. Det kunne ellers være mere oversomt, men sådan skulle ud og fylde op i. Sådan der. Jeg skulle lige lægge den over, så det ikke bliver vådt. Jeg holder ham bare her, så kan du parkere den, eller? Parkere hvad? Traktoren. Okay. Og så hænger, eller den der bag på dig, selvfølgelig også den. Nej, kommer du der? Skal jeg køre på plads? Nej, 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 nej. Jeg skal jo køre et læs over. Jamen, det er også det, jeg mente, at køre den derover til. Hvad skulle jeg med den her? Hov. Jo, alligevel. Nå, den kan du bare sætte på plads, som du synes, den skal stå derinde. Lad os se. Så er vi ude at køre i en af de grænne, nogen her. Jamen, det ser jeg ikke. Hvad? Hvordan er man fylder op i? I. I? Det ser ikke ud, som om det rigtig virker. Åh, oh, nej, er. Undskyld. Nå, ja, okay, så er jeg med. Hvad har vi? Hvad har vi at gøre godt med? Ikke ret meget søjebøn og stemme, der. Vi tager noget af det her hvede. Eller weed. Ja, tak. Meget har vi indsat tilbage i det der. Nej, det kan jeg ikke kigge nu, efter vi har fyldt den op. Jeg ved, om vi er nok til endnu et læsner der. Hvor skal demon hen? Vi kigger lige efter. Vi skal lige vælge. Vi ser, hvor får mest for weeden. Eller hvide, eller hvad det hedder. 300. Nej, der er en der, vi får. Ja. Okay, sådan der. Så tror jeg, der er sat position til en. Det går jo ufra, er der ikke der? Jo, den blinker. Så tører vi op til den. Det er det, vi gør. Ja, lige ind i travdøren. Kan det passe, hvis jeg lige er? Vi tager lige rotorblink, eller hvad det her. Sådan der. Hvad så? Hvad er du ved at lave lige nu? Ingenting. Ingenting? Ej, hvad er det for en bro? Ej, kan den holde den der? Har du kørt over den træbro? Ja. Ej, hvor er det uhyggeligt. Ja, ikke også? Ja. Så der og tænker, den styrter sammen lige om lidt. Lige om et øjeblik, der styrter den der sammen. Det tænker jeg også. Så ligger vi bare der nede i vandet og svømmer rundt. Hvorfor blinker jeg der? Det gav ingen mening. Jeg kører blinker, hvor det ikke giver mening. Jeg kan godt lide, at vi skal ud over det her mudderområde her. Lidt sjovt. Langt der væk. Ej, det er ikke så langt væk. Det er ikke forfærdeligt langt væk. Det er stille og roligt tur. Lige ud over landet. Er du ude i skoven? Jeg er ude at se på det hele. Så du er ude i skoven? Ja. Jeg kørte over den der træbro der. Jeg skal hen til det der grønne lys. Nå, en der ringer til dig igen. Hvor er min telefon? Jeg ved, om den bare gør bare. Lad os prøve det. Hallo. Så se, om vi kan trække op her. Ej. Kom så, du kan godt basse, mand. Jeg har flere heste. Altså, du ved, når du trykker join, det gør også. Så skal du lave en mand. Ja. Og så, hvad hedder det, trykker du den videre, og så ikke den øverste, men den i midten. Den trykker du på, så skal han. Okay, vi skal finde vej der ind. Øverst. Lad os lige se på det. Jeg skal ud herinde, kan jeg se, og så skal vi ind. Prøv at skrive hans navn. Der er han, det er også Jesper. Helt i orden. Nybo. Lemrum. Nybo. Lad os prøve Tuller. Nej, bare Nybo. En gang. Sådan der.
Jeg tror, det er den her vej, vi skulle. Okay. Ja. Lad os prøve at tjekke det her ud. Jeg håber ikke, han popper ind nu. Kan du ikke trykke på den? Så har han ikke de der mod der. Så har du ikke de der mod, siger han. Det var det samme, der også skete med Nice Cat. Den der lastbilvogn. Ja, jo, han har. Lastbilvognen, den gule. Har den gule lastbilvogn. Vi skal lige derover. Kom nu. Du kan prøve at kigge efter nogle mod, du har. Nej, der er jo mega meget trafik her. Kom så, boys, du er godt. Også dig, kom nu. Jeg ved godt, vi kommer lidt forstyrrende herind til byen, men altså, det er sådan der. Jamen lige undskyld, hun sidder og snakker i telefonen lige nu, men det er bare, det vil også træls stoppe optagelsen, fordi hun lige snakker telefonen. Lad mig se, jeg kørte forkert, eller hvad sker? Er det helt galt sted? Længere? Nå, det er derovre. Ja, jeg har fundet. Har styr på. Jeg troede lige, jeg kørte forkert. Hvis vi lige tyrer ind her, det synes jeg. Har jeg lagt at køre den blinkelys på, det ved jeg ikke. Jeg kigger lige bagud, hvis nu der skulle komme en cyklist. Så vi skal have en? Okay. Vi skal simpelthen have en. Er det her, det skal læses af, hvis jeg trykker i? Det er den gale tid, Hvor pengene er så alligevel. Det gør vi da, godt. Okay, meget tjener vi. Det er lang vej nu. Det går nok lidt trist, den er. Der. Til vi har råd til et nyt skæreblad til mig, tasker. Man kan godt se, når man spiller hard, ikke også, så er det bare... Uha. Det er svært at tjene nogle penge. Det var da rart, at lige var lavet sådan en vej rundt om her. Træder også lige ind her. Du. Hvad så? Så smug her. Hvad så? Hvad så? Nå. Jeg vidste ikke, du snakkede i telefonen nu. Ja. Så kører vi via. Vi skal tilbage til bundegården. Det skal vi nemlig. Er det her? Ja, okay. Det er næst. Vi tager på næst. Vi kan lige så godt tage næst sted, for vi skal udenom. Så kan være, vi slipper for lidt af al den trafik der. Det er helt i orden. Sådan der. Så er vi næsten godt på vej tilbage. Eller næsten godt på vej tilbage. Vi er næsten tilbage igen. Nå, laftede hun. Men det er også helt i orden. Det er planen. Du. Vi kører, og vi kører. Skal vide? Tank? Det er ikke noget, der er nødvendigt, tror jeg ikke. Kan man godt det der? Det ved jeg faktisk ikke. Nu bliver jeg helt nysgerrig. Kan man tanke det? Det skal jeg lige prøve. Ikke om man kan, men det kunne da være awesome, hvis man lige kunne tanke op herinde. Ved en tankstation. Altså, det giver mening, hvis man kan, men altså alligevel. Det kunne man da. Det var lækkert. Så er vi snart tilbage igen. Jeg er faktisk ikke sikker, kører vi rigtig vej? Nu bliver jeg sådan helt i tvivl. Hvor filen er gården hen? Okay, det er i hvert fald den helt fuldstændig gale vej. Så vi drejer ud af herhen, tror jeg. For nu så kommer vi over der. Det synes jeg i hvert fald er en rimelig god idé. Men ved I hvad, boys? Hvis I kunne lide det her afsnit her, ikke også? Ved I hvad, boys? Hvis I kunne lide det afsnit her, ikke også? Jeg må lige undskylde, at poppe en eller anden op på skærmen. Hvis I kunne lide det afsnit her, ikke også? Så sørg lige for at smække det like og trykke abonner, hvis det var noget, der var interessant.
Og så er der ikke så meget mere at sige, end hvis I trykker på abonnerknappen. Ja, hold lige her. Det er en god bekæring. Hvis I trykker på abonnerknappen, ikke også? Så skal I lige huske at trykke den ringklokke også. Ellers så får ingen besked hver evig eneste gang, at der kommer en ny video herfra. Og ellers så er der ikke så meget andet end at sige, end håber I får en ekstrem hyggelig aften. Med hvad I laver, eller hyggelig dag. Hygge jer!